Hej, det er Felipe, og velkommen til YouTube-kanal. Jeg er tidligt op i dag. Klokken er lige nu 6:54. Jeg skal optage kval, eller undskyld, Weekend League, VL, med vores på mening af, det jeg ikke troede, jeg skulle. Jeg som sagt, da jeg skulle kvalde på de tre accounts, der missede adgang til VL, men så i går klokken 11:30 om aftenen, spillede jeg Rivals, så jeg fik point nok til at spille kval. Jeg kvallede til VL. Og jeg gik simpelthen 11-10. Jeg fik de 9 wins, og så gud hjælpende er også, at jeg fik blandt de to sidste, så jeg fik 11 wins. Så i stedet for 2 player pick, så får jeg simpelthen 3 player pick med 4 muligheder hver. Så det er fint. Og på de andre accounts, der gik jeg 3-17 på 3. accounten. Det er min hyre account, sådan lidt ligegyldigt. Og så gik jeg 7-12 på MatchAG, det er også fint. Men jeg fik mit bedste resultat på MatchAG'en. Så det var godt, at jeg prøvede at kvalde meget sent i går aftes. Så jeg er ikke sovet nu, så nu vil jeg lige op til det her. Jeg har 113 coins. Jeg tænker også bare op til Holland. Så alt hvad jeg pakker her, det gemmer jeg til en potentielt hero pack, der bliver udgivet muligvis i aften kl. 19, der går der rigtig om, så der skal jeg have fodret til at lave den pakke. Så ja. Så lad os se på det. Team of the Week, jeg kan ikke bruge det store for Team of the Week. Jamen det er selvfølgelig en, det er selvfølgelig en, skal vi se, der er selvfølgelig en Neymar, som er rigtig gennem her. Der er selvfølgelig 3 muligheder, hvor der er 4 chancer for at få ham. Så der er faktisk, der er faktisk 12 chancer for at få ham, fordi der kommer 4 frem. Så der er 3 muligheder for at få ham, og der er 4 picks i hver. Jeg tror det er 3, man får for hver. Jeg tror, at det er 3 af 4, der kommer frem. Så ja, der er en sender også, hvad skal vi bruge til CA. Barella fik vi faktisk i kvalbevårdsene. Jeg solgte ham, det der var så mange coins. Jeg har tænkt som coins siden, fordi han gik for 70 gold sådan noget. Så der kruste i foder, og så er det meget. Angoma skal også bruge Soria, han har foder, Tarama foder, og ja, resten er også bare foder. Og så er de dårlige, dem gider ikke så. Lad os se, og så har vi 125 kopak og en 22 pak, tror jeg. Nå, men det får vi se på bagefter. Vi tager først bladpiksene, lad os se, hvad vi får. Vi tager nummer 3 først, lad os se, hvad vi får. Neymar måske! Okay, der er Soria. Der er en super sub i David. CFS Pace. Du har også kun 3-4 skills til 3-3. Jeg tror faktisk, at jeg tager høj. Jeg tror faktisk, jeg kommer ikke til at bruge ham, der tager ham, så jeg har et godt kort. Jeg har rigelige angriber. Jeg kommer til at se holdet bagefter, at jeg lavede Arnautovic nærmest stue. Og centerbakken, også for Bologna, så. Jeg tænker, at jeg tager ham her til foder. Fint foder. Så tager vi nummer 1 her, please. Nå, der er faktisk 5 muligheder. Jeg tror kun, det var 4. Nå. Åh, vi får Kroos, det er fint. Det er fint. Vi får Kroos til foder. Det er fint. Sådan sidste her, sådan set ligegyldigt. Neymar. Vi får ikke Neymar. Lindstrøm. Jeg solgte ham i hans Team of the Week kort. Jeg får min rød her. Den er svær, fordi kan jeg ikke bruge, hvad han har foder. Skal jeg sige nej til en jobbe? Den er faktisk svær. De er udelukket jo. Han har faktisk godt kroner her. 70. Fifth pace. Ja, det er ikke. Tager jeg for foder eller Lindstrøm til bænken? En dansk jobbe. Og han får nok ikke flere Team of the Week. Han får måske flere efter måneds for Tyskland måske. Modspiller for Tyskland, eller nogle flere specialkort i løbet af året. Ej, den er svær, for det tager jeg, han har fået, og jeg kan måske også bruge ham til mindeskifter. Sørg Jobbe, jeg er ked af det, jeg går fodervejen, for jeg ved ikke, om jeg får ud af pakkerne. Jeg sender til Jobbe, jeg ved det godt, så er det, I må blame mig ned i kommentarfeltet. Fint for Lepix, en 89 og 2,84. Kruse går direkte i næste PC. Den var svær, jeg sender til Jobbe, det var dårligt. Så er det 3 pakker, jeg tror, det er en 125 og en 100 kubak og en 23. Nej, den er slet skåret, og 125. Jeg tænker, at vi starter med Team of the Week-pakken, fordi Team of the Week-pakken er lort, så vi tager den alligevel. Walkout måske, er der walkout? Der er ikke engang walkout. Det er 30k i banken, ja, det er lort. Det er lort, det er. Det er 30k, basically, fordi der ligger ikke noget bagved. Nej, 3 discards, vi får 30k, det er fint.
8.000 i banken, så nu er jeg på 100, og indenfor går det fint. Nå. Alt det vi får her, det gemmer vi selvfølgelig i klubben. Jeg har allerede fortrudt, at jeg har sagt nej til, sådan er det. Får en borger her måske en walkout? Italien, er det en walkout? Nej, det er det ikke. Det er en synlig god til foder, så er jeg glad for, at jeg tog tager. Ellers noget af pakken. Jeg får en inform. Han har faktisk et godt kort, men jeg kommer ikke til at bruge ham, for han har kun 2.000 skills. Eller 2.000 skills og 3.000 skills. Klik selv. Bare til, og fint ellers. Klik selv dig. Så vi fik lige næsten 10.000 ekstra. Det var nice nok. Så har vi en ultimate pakke. Please. Kom så med den, Moonbreaker. I det mindste walkout, 125. Får en walkout, tror jeg, jeg ved det ikke. Portugal, Ronaldo? Bruno? Vi får Bruno. Walkout, vi får Bruno. Er der noget ellers i pakken? Måske en form igen? Jeg smider pakken. Vi får sådan, ja, vi får nok fået til at lave den her hivepakke, hvis den kommer i aften. Lad os se, hvad Bruno går for. Han går nok ikke for noget. Går for 18k. Vi bruger bare til fodet. Fint. Ressus, fint. Og Moreno. Tag de bulletter. Ja, sådan der. Rodrigo, går du for noget? Går ikke for noget som helst. Vi lister ham bare til sådan et bum. Pixel dig, pixel dig, pixel dig, pixel dig. Pixel alle de her 78, så var det ikke noget at bruge til. Så får vi lidt jet. Næsten 8.000 i banken her. Det var godkendt, det var vores. Vi fik næsten 160k. Ja. Vi har gået til Holland, tror jeg nu. Nå, holdet. Vi gik 11 timer. Rigtig okay hold. Meget sag. Altså ham her sødspilleren, det er kun på grund af så, at Westford fik 2 kemi. Faktisk, vi lavede 4 mål 4 sidst. Han er 5 fans. Han skal selvfølgelig ikke spille mere. Men ja, jeg er allerede ked af, jeg er faktisk allerede ked af, at jeg ikke tog jobbet. Men vi har god foder, som vi kan bruge til hvis nu. Hvis nu, at der kommer den der park senere. Team of the Week pakken. Eller undskyld, en team af den der hero pak. Så ja, nå. Men det holdet. Jeg kigger lige, om vi kan købe. Jeg har 160k. Kigger lige, om vi kan købe Holland nu. Så er det, at vi kan få på 160k. Jeg skal lige se, om vi kan få noget fedt til holdet her. Jeg tænker bare at spare mere op. Men det var også godkendt i Worlds. Jeg er så nødt til ham, det er lidt dumt. Vi kan få en Icon Cross, vi kan få Philips. Vi kan få Philips her. Det ved jeg ikke, om jeg gider at få. Hvad kan vi få af Heroes? Kan vi få nogle Banger Heroes, måske? Vi kan få Pin, måske. Ja, vi kan ikke få nogen Banger, det gider jeg sgu ikke. Hvad kan vi få af Monster? Skal vi få Holland? Vi kan ikke få Holland, vi kan få de bare, der ham gider ikke have. Så man kan bare få banger nok. Kan vi ikke engang få Holland? Koster han lidt, det 200k? Ja, jeg tænker bare, at vi gemmer coins med. Kunne sagtens selv bruge, men jeg gemmer ham til, hvis nu, at vi skal have med. Vi kan få Ødegård. Vi kan få Ødegård, og det ved jeg ikke, om jeg gider købe, men vi sparer coins med, tænker jeg. Det var godkendt med vores video. 3 gange en 84, en 84 og en 89. Det er fint, og så en walkout. Det var også godkendt med vores. Jeg tænker at spare konsten op. Kunne købe en Ronaldo. Jeg kan købe Ronaldos guldkort. Jeg ved ikke, hvor meget Ronaldo går for. Men det gider jeg nok ikke. Jeg tænker, jeg køber ikke Ronaldo. Det tænker jeg ikke. Måske skal jeg spare op til hans ubækker, det ved jeg ikke endnu. Kan vi købe Ronaldo? Skal se. Westworld Chantor. Ja, det var godkendt med Worlds. Vi fik ikke meget, men vi fik en krus, som vi kan bruge til foder. Den går lidt for 150k, og den går for 400k. Og kan jeg faktisk stadig lidt Ronaldo? Han er stadig lidt Ronaldo her. Jeg stiller lidt Ronaldo, så det har han nok ikke få. Nej, vi kan ikke få Ronaldo her, nej, det kan vi ikke.
Det er også ligegyldigt. Tænker vi sparer op. Lad os bare lige se, hvor meget hans UV koster. Det er der gang tid, det koster nok. Hvis UV er nok en mil eller sådan noget. Ja, næsten 2 mil. Ja. Men jo, godkendt med Walls. Ja. Like og subscribe, og så ses vi bare med næste video. Hej hej.